Willkommen zu Flappers Girl Gang! Meanwhile, once I find my car, I drive down and I realize I'm... Alright guys, we'll see you in a little bit. Og i morgen friske. Jeg er ikke klædt på til at være, hvad der hedder, YouTube famous endnu. Så nu skal jeg advare så. Her er din advarsel. Det var ikke god holdt advarsel, du skulle advare mig i morgen. Det er morgen. Det er morgen. Tidligere i morgen. Mm. Vi mødte for over en halv time siden. Ja, ja. Mm-hmm. Nu kommer han på skolen, og jeg venter bare på Helle. Cool. I dag skal vi, som i mig og Helle, interviewe Laura og Anne om Aalborg Teater, som vi skriver en opgave om. Så det håber vi går godt. Jeg har lovet dem en Twix. Og jeg kan fortælle, at vi er i gang med vores opgave. Og vi har lige interviewet Laura og Anne, og synes vi fik noget godt empiri. Er du enig, Helle? Ja. Nice. On the spot there. Put her. And now we have breakfast. Senor. Yeah. What are you doing? I'm vlogger. Yeah, det er så. Mm. Jeg er lidt misundelig på din frokost. Jeg har tre mere med. Oh my god, du har pizza med til os? Nej. Okay. Altså, hun har lige filmet mig i grad, så jeg synes... Ved du, jeg blev faktisk helt i tvivl om den film. Hvor mange sider sagde du, vi har skrevet nu? Næsten 3. Jeg filmer dig ikke bare ordentligt. 2,8. Nice. 2,9 næsten. Ej, det er fedt. Det er cool. Ciao. Yeah. Vi skriver... Selv, nå ja, kunne man også godt gøre. Jeg ved, jeg får kvalme. Hej Helle, i fremtiden fik du kvalme. Du må ikke lige kommentere ned i kommentarerne. Fremtids Helle, skriv lige en kommentar ned i feltet. Husk at like videoen og subscribe. Ja, jeg liker alt. Det er godt. Er du også subscribed? Ja. Duh. Hvis du ikke er subscribed, hvad laver du så her på kanalen? Shout out til Annika, hvis hun ser det. Ser du vores video, Annika? Okay.
tirsdag, på torsdag, så skulle vi lave vores egen empiri, efter vi har snakket med Bo om vores problemformulering. Og så går vi i gang med hver vores analyse, og så er vi stort set færdige. Vi skal lige skrive det sidste som konklusion og formalier og sådan noget. Det er ikke vigtigt. Og så kan vi, så er vi færdige med vores opgave på fredag, ikke også, Helen? Og så kan vi tage til julefrokost på lørdag, og aflevere på mandag. Og så har vi juleferie. Indtil vi skal til eksamen i januar. Ja, juleferie. Men julen var ikke helt påske, Helen. Julebus! Okay, syng en sang. Oh, hell no. Med føling. Ja, det var ikke en særlig god sang. Jeg er lige kommet hjem nu, og jeg tænkte, at jeg lige ville åbne min skrabekalender. Anyway, her er min skrabekalender. Og i dag er det den 1, 2, 3, 4, 5, så det er den 6. i dag. Det er julelys, selvfølgelig. Jeg tror, at det højeste, jeg har været med, er måske 50 kroner eller sådan noget. Julelys. Det er den 6. Okay, så må jeg sige, at jeg er den eneste, der udfylder mine skrabeklæder sådan her. Men krydser I af, eller skriver I tal på? Det er fordi, jeg kan godt lide at vide, hvad for en dag jeg skrabte for noget. Så den første skrabte jeg julelys, og den anden skrabte jeg et rensdyr, og så juletræ, og så videre, og så videre, ikke? Og så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvad I gør, om I bare sætter krydser eller hvad. Lucas Graham! Vi ses! Nej, du skal ikke tage at filme mig. Senor! Fuck off!